til YouTube. Velkommen til en ny video. Dengang så skal vi til at reagere på endnu en trailer. Dengang er det til en tv-serie til den... til Chucky. The Killer Doll. Den berømte dukke morder har fået en tv-serie. Så det er lidt spændende at se. Det skulle vist åbenbart være sådan med den originale stemme til Chucky og sådan ting. Og så er det mere på den rigtig sådan Chucky-historie, jeg ved så ikke helt hvorhen de tidslinjerne af filmen de ligger i, men ja. Det skal i hvert fald nok være blive interessant at se det i tv, især i hvert fald for den historie, når sådan ting kommer til at lægge ud, så. Så det skal vi da nok lige have fundet ud af her. Lad os lige tjekke, om det hele er i orden, det ser sådan ud. Så går vi da bare i gang. Everyone has a Halloween they'll always remember. Yeah. And this is Jake. Damn. Jake, you into vintage? No, I'm into retro. Oh, what's the difference? About 10 bucks. Fair enough. Yeah, it takes Look at that. Someone took the butcher knife. Oh, nice. Yeah, det lyder som rigtig, Hi. I'm Chucky. Wanna play? Uh-oh. He's haunted. Jake, I like it. Are you okay? I can't stand the sight of blood. Pussy. Oh. Look at Chucky! Oh. No, Jake, that isn't quite right. What happened to you, Jake? Uh-oh. You used to have friends. Ikke længere. Don't forget your boy toy. Okay. Oh, nice. It's contagious, isn't it? Laughing at people. Well, guess what? And now the joke's on you. I'm Chucky, and I'm your friend to the end. What did you do? Mommy says real killing is bad. Yeah, well, mommy's full of shit. Look around you. It's the World Series of Slaughter. Okay. Stop. Did you feel that? Everywhere Jake Wheeler goes, death seems to follow. Creepy doll just creeps me the hell out. It's kill or be killed. Everybody's gotta choose. What's going on with you? You wouldn't believe me if I told you. Chucky. He's gone. Dude, oh. You have a serious doll problem. If you only knew. Oh. Hey, kid. I'm gonna go kill your sister. Wanna come? I'm sleepy. You snooze, you lose. Well, he was so nok til at spørge først. Men hold op, det kommer meget nostalgi, når jeg ser den her trailer her. Fordi jeg så meget af de der gamle Chucky-videoer, sådan Child's Play og sådan nogle ting, og den der Pride of Chucky, Birth of Chucky og sådan nogle ting, og selvfølgelig også nogle af de nyere. Så det har i hvert fald givet mig sådan lidt nostalgi. Det er nok også fordi ham, der, nu kan jeg ikke huske, hvad han hedder, ham der lægger stemmen til Chucky, sådan den originale stemme. Men jeg tror, det er lidt at gøre med, at han er vendt tilbage, og det ligner sådan rigtig det Chucky design ud over, at han har mistet han ikke har sin ar længere, fordi han blev syet. Jeg tror, det var Bride of Chucky, han blev syet der af sin kæreste, eller kone, eller hvad det nu var. Der fandt dukken syet det sammen igen, men det kommer i hvert fald til at se meget interessant ud. Jeg ved ikke lige helt, hvor jeg kan komme til at se tv-serien. Det er så lidt det, der irriterer mig lidt, men forhåbentlig så kommer det frem et eller andet sted. Men nu vil jeg lige se. Det kan være lige pludselig dukke op et eller andet sted. Nu ved jeg ikke helt, om der står et eller andet til. Ja, det står bare, at det er en tv-serie. Nej. Så
Det vil måske være helt det kommer på Netflix eller Viaplay eller whatever. Men ja. Så tror jeg rigtig, at der er meget andet end at sige end... Jeg kan lige så godt sige, jeg glæder mig også til at... Hvis jeg får mulighed for at se serien, så glæder jeg mig til at se serien, fordi... Det er bare en også G-trip all over, og det ser mega fedt ud, og det virker som om, det er nærmest en Charles Play-film, nærmest bare sådan, du ved. Så der bare bliver ekstanet en lille smule, samtidig med, at der er lidt nyt indover det og sådan nogle ting. Det virker til at være lidt mere moderne og sådan nogle ting, så vil det så blive interessant. Men som sagt, så er der vist ikke så meget at sige tak, fordi I så med på videoen. Hvis I kunne lide videoen, så giv gerne et like, det vil gøre mig rigtig glad. Skriv ned i kommentaren nede i kommentarfeltet. Om I synes om videoen, og også om I synes om traileren, om det er måske en tv-serie, måske kommer til at se, eller om I måske lige ikke er helt tændt op på det helt endnu, eller bare sådan noget, det ikke er jer, eller et eller andet. Men, og så har jeg selvfølgelig også sociale medier nede i bunden, hvis I har lyst til at følge mig dernede. Og hvis du kan lide, hvad du så kan du også prøve at tænke med andre videoer ud. Og hvis du kan lide dem, så kan du give et subscribe, det vil også gøre mig rigtig glad. Men ellers, så er der vist ikke så meget andet end at sige tak, fordi I så med, og jeg håber, vi ses i min næste video, så hej hej!